Hej YouTube og velkommen til min første video. Og har lidt mørk herinde lige nu. Men det er jo min første video. Jeg er lige begyndt at filme. Jeg har lige fået min kanal. Så det bliver sjovt. Og jeg er allerede begyndt med en selfie-stang. Aner ikke hvorfor. Jeg fik den bare lige i dag. Og jeg tænker, jeg vil starte med at lave min første vlog. Altså vlog, som nogen andre også kender den. Og det går nok lidt ud på... Jeg ved ikke helt. Måske jeg hopper på trampolin. Det kan være. Jeg tror, jeg lige går op og hopper lidt på trampolin. Ej. Har varmt. Så hopper jeg på trampolin. Ja. Det har jeg nok set før, at YouTubere hopper på trampolin og sådan noget. Men jeg har jo lige fået min YouTube-kanal, så det er fedt. Og ja. Der kommer vand. Jeg glæder mig til at få min første video op på YouTube. Det bliver sjovt. Nå, jeg tror, jeg går ned nu. Ja. Men så har jeg sådan en lille have og en trampolin, som I så. Jeg hopper på. Jeg har sådan en stor gynge, 2 små gynger. Og der falder jeg ned af den ene gynge. Så det var bare fedt. Og jeg har ikke rigtig så meget at lave allerede, sådan her nu som YouTuber. Men det skal nok blive sjovt en eller anden dag. En dag så håber jeg bliver stor YouTuber. Men det var det for den første episode. Så hej, og vi ses i næste episode. Måske endnu en vlog. Så hej.